Thank you.
Mit navn er Asbjørn. Jeg spiller i den danske String Quartet, og det er også, der arrangerer den her koncertserie, som vi kalder Cello for. I aften er det ganske specielt. Det er selvfølgelig den tredje Cello for ud af fire på sæsonen. Det er specielt nok i sig selv, men det er også kulminationen på et større bestillingsprojekt, vi har haft kørende i næsten et årti. Et projekt, som hedder Doppelgænger. Og det er derfor, at koncerten har den titel, hvis der er nogen af jer, der skjuser det over det. Doppelgænger, det er et projekt, hvor vi har taget de sidste fire kammermusikværker, Schubert skrev fire stakler i klassisk musik, så vi bedt nulevende komponister om at skrive værker, der reagerer på Schubert's musik, spejler sig i Schubert's musik, ligesom en doppelgænger kan spejle sig i den rigtige person, kunne man sige. Vi har været igennem en masse komponister, Ben Sørensen fra Danmark, Lotte Benikoski fra Finland og Thomas Adès fra Island. Og i aften er vi så kommet til Danish String Quartet, Thomas Adès fra England, som har skrevet en strygkvintet, som vi skal opføre for første gang efter pausen, en gedigen uopførelse. Men vi tager udgangspunkt i Schubert og hans store strygkvintet, som er det værk, vi spiller før pausen. Og det her værk er et berømt og berygtet værk i den klassiske kammermusik. Det er et stort værk på alle måder. Det er bogstaveligt talt meget, meget langt. Det tager op mod 10 at spille, hvis vi spiller rigtig, rigtig langsomt. Det er også stort i i historien og narrativ. Det er sådan et af de værk, hvis der er nogen her, der ikke er vant til klassisk musik, og det vil være rigtig sej til kursbefrokost, så kan I bare sige, at jeg hører Schubert's Quintet, og jeg synes, den er rigtig god. Så vil alle i klassisk musik ikke, og sådan er den, jeg synes også, den er rigtig fed. Den er lidt lang tid. Det er virkelig helt op i det stadion. Og det er også stort bogstaveligt talt i indhold. Det er de her værk, som er universet i selv, et kosmos, som har alt livet at byde på. Både fra de mest banale små gestusser til store romantiske kærlighedssange, episke landskaber, og så de her helt særlige superske øjeblikke, hvor tiden går i stå, og hele det her univers bare bliver til sådan et lille punkt, hvor der er hverken rum eller tid tilbage. Og det er måske et af de punkter, som vi skal udforske mere efter pausen på Thomas Adès måde. Men det vil jeg selv snakke om lidt mere senere. I alle fald håber vi, at I får en god aften. Det er altid en lidt speciel rejse, og vi ser ud på en cykelkvintet, både som musiker og som publikum. Så vi er meget tilbændige for, at I har offret påskens fristelser og forårets fristelser for at tage den rejse sammen med os. God fornøjelse, og god fornøjelse med Schubert og Adès efter pausen.
Thank you.
Thank you.
Yeah.